betalt skat i Danmark, og siden jeg har været her, jeg har været på arbejde i 11 år. Betalt skat. Det går også min kone, og jeg har børn. Jeg er lige med den, og jeg har betalt en skat. Hvorfor fratager I mit arbejdstilladelse og opholdstilladelse, minister? Og man kan ikke i Danmark, når man er 11 år, når man er i Danmark i 8 år, når man har barn her i Danmark, og når man selv arbejder også nok andre. Skal du selvfølgelig have lov til at blive her? Hvorfor fratager I mit opholdstilladelse? Hvorfor svarer I på det spørgsmål? Hvorfor er det 11 år? 11 år, er det integrationsministeriet opgave til at chikane folk? Det hjælper ikke, du står derude, mand. Kære minister, hvad skal jeg gøre? Så må du snakke med ministeren. 11 år vi har snakket, de svarer ikke på mine spørgsmål. De stiller mail, de stiller brev, de svarer
fortsæt med en mand. Dansk sprog, jeg snakker. Og jeg taler til dig på dansk. Jeg vil gerne opråde dit højsystem. Tillykke med det. Lad os opråde det. Og jeg kan være her i Danmark. NVO, Holland, Vigilanser og børn og alle de kommer til at tjene ud. Og ikke kriminelt, holder jul, og elsker Danmark. Og jeg kan være her. Birte Røn Holmbæk, svar! Birte Røn Holmbæk, svar! Må jeg godt være her i Danmark? NVO, chikane. NVO, chikane. Ikke svar på min løn. Ikke svar på min opbrud. Fratager min arbejde og arbejdstilfælde. Endelig kunne jeg stå her. Jeg har barn. Birte Røn Holmbæk, jeg vil gerne opråde din højsystem. Jeg er gift med en dansker. Jeg har børn. Jeg har betalt skat. Og jeg har været 11 år i Danmark. Katarina Wien. Katarina Åen. Jeg spiser svine på. Og jeg holder jul. Og jeg elsker mig selv. Og jeg elsker Danmark. Kan I blive her i Danmark? Minister. Hvis jeg må godt være her, hvorfor chikaner I mig? Integrationsministeriet, Birte Røn Holmbæk. Er det dig, der er ansvarlig, eller Per Kærsgaard? Jeg er ligeglad, hvem der er ansvarlig. Kom ud og snak med mig. 11 år, jeg har været i Danmark. Altid på arbejde. Betaler skat. Gift med en dansker og barn. Jeg spiser svinekød, holder jul, drikker vin og elsker Danmark. Og jeg kan godt være her i Danmark. Minister Birte Røn Holmbæk, jeg vil gerne opråde din højsystem. Men det virker. NVO, det er nok, minister. NVO, det er nok, minister. Er det noget, der kan svare? Vil du gerne svare på dine spørgsmål? Jeg vil gerne opråde din højsystemminister. Kære minister, jeg har været i Danmark i 11 år. Jeg har altid været